Jeg synes Land Rover, det er for mig den ultimative firehjulstrækker. Interessen den stammer fra, at min far har arbejdet med Land Rover de sidste 20 år, så jeg har jo fået det, ligesom man kan næsten sige, ind i blodet. Den største oplevelse, jeg har haft med Land Rover, det var i 2006, at vores glade Team Glad, det jo vandt Desert Storm Challenge nede i Marokko, og stå og løfte pokalen derude i ørkenen, det var nummer 1. Så min Land Rover, den er jo bygget om med en masse udstyr. Den har fået en anden motor i, der kan yde lidt mere, som der er blevet gjort vandtæt. Den har fået sat en snorkel på, som der er den der skorsten op, så den kan køre i vand. Så har den jo fået helt anden undervogn, anden drivlinje, altså stærkere aksler, større hjul. Det kan man godt lidt sige er utro, men det er så bare med min bil. Min kæreste, hun tager det stille og roligt, fordi hun rider selv og har en hest og bruger en forfærdelig masse penge på det.